Når folk kommer i parterapi, så har de for det meste længe gået med noget kulde og noget afsavn imellem sig. Måske en masse konflikter. Så betyder det jo, at ens hjemmebase, den slet ikke giver en det tryghed, man har brug for i forhold til at gå ud i verden. Så virker parforholdet ikke, eller hvis parforholdet ikke er en tryg base, så er vi simpelthen svækket i hele vores liv. Også på arbejdet og også med børnene. Og det der så er mit arbejde, det er at forstå dem hver især. Og forstå på den rasende adfærd, eller den iskolde adfærd. Hvad føler du indenunder det? Og der kan være desperation over, jeg har længe prøvet at råbe ham op, eller jeg har længe savnet hendes opmærksomhed. Det er bare tit sådan, at partnerne, de gensidigt savner alle de her ting. Og når man savner de her ting rigtig meget, så giver man ikke den anden noget. For man kan være helt forblændet i sit eget afsavn. Og hos mig vil jeg så være i stand til at forstå både dig og din partner. Og når I føler jer forstået der, så kan I falde lidt ned, og så er I nemmere at forstå. Og så kan I få lov at forklare jer inden fra følelserne helt dybt og grundigt. Og i den snak, der er det meget nemmere for din partner at forstå dig, end når du er skræmt og bange og vred. Så hvis du folder ud her over for mig, at jeg savner sådan, og jeg er virkelig ked af det, og jeg sagtens kan forstå det og folder jo et videre ud, så ser din partner, at hallo, du er jo slet ikke farlig, du er bare ked af det. Så når den forvandling sker, så er det jo egentlig kan vende jer imod hinanden, og gerne kan sige, jeg er ked af, at du har det sådan. Og det er så håbgivende. Det er så kærligt i forhold til den afstand og kulde, der kan være kommet.